BBT er rigtig glad for at kunne præsentere vores nyeste hoved til Bestmark-serien. Det er Best Head Flex, som tilbyder største brugervenlighed i et innovativt nyt design. En af de nye store forandringer, det er et klart, stort, brugervenligt bypass, som ved et let tryk ned på toppen kan dreje bypasset til den korrekte indstilling. Bypasset er klart afmærket i forhold til det tidligere hoved ved et stort mørkt cifre på en hvid baggrund, som man kan læse det i selv små mørke rum. Der er også en flush-funktion, som er indbygget i filteret. Når man aktiverer flush-funktionen, så angives det ved en rød markering, som indikerer, at den er åben. Og udluftning af filteret og gennemskyldning af filteret kan ske sikkert igennem slangen. Når man lukker den, så drejer man 180 tilbage, og så er flush-funktionen deaktiveret. Fleksibiliteten i hovedet kommer i og sig med det nye og revolutionerende design her, hvor man kan uden værktøj afmontere fittings ved at dreje 45 grader, tage fittings ud, skifte den ud til den størrelse, man har brug for, sæt den i igen i den vinkel, som passer brugerens behov, koble den tilbage og låse den ved at dreje den tilbage på plads. Som noget nyt i år, så har vi også udviklet en ny type slange, hvor fittingen til med er, at den er niblet på slangen. Det gør jo, at det ganske enkelt er hurtigt og smidigt at montere den på hovedet, og så er man klar til brug. Slangen i sig selv har den feature, at den har en gennemgående silikon core, der gør den yderst fleksibel og brugervenlig. Hovedet vil som alle andre Bestmarks hoveder kunne tilbyde et autostop af vand. Det vil sige, at når du snor filteret af, så lukker den selvfølgelig stadigvæk for vandtilførslen. Og når du sætter den nye hoved i, så har den en automatisk åbning for vandet igen.